Nå, i dag spiller vi ind på min server. Sammen med William. God start, Magnus. God start. Ja. Men jeg Du tænker kan bare godt at spille noget survival mode. Yes. Ja. Du kan godt skride. Du kan godt skride. Du er ikke din gris. Du kan godt skride. Må jeg lige være her? Det synes jeg faktisk ikke, du må. Gris. Men ja. Jeg tænker bare, at vi spiller noget survival mode og bygger noget hus sådan lidt. Det er i hvert fald det, Magnus gerne vil. Sådan en gris nu er, men ja. Hvad kaldte du mig? Kaldte du mig lige gris? Nej, slet ikke. Jeg ved det slet ikke, hvad jeg tror. Kaldte du mig lige gris? Game mode. Hvad? Hvad? Ej, det var... Ej, jeg glemmer altid den der skråstreg. Ja, du kan bare lige prøve. Jeg har set hun der, så... Jeg har lige gået igennem den. Okay. Så jeg tænker bare lige at skrive den der command. Nu har du trods alt killet mig sådan... 2 gange. Så nu tænker jeg lige, at jeg har ret til at skrive den der command. Og nu? Ja. Okay. Må jeg gerne skrive den der command? Nej. Nå, kom. Lad os finde noget træ. Så vi kan komme videre. Men slash Bare TP, hvis der er. cp. Optager du stadig? Jeg er optaget stadig. Øj, Magnus. Det her det er virkelig dårligt indtryk. Men du kan da bare lade være med at være der jo. Så er du meget bedre indtryk. Ej, ved du hvad, Magnus. Du har selv lagt op til det her. Nu stopper jeg lige for at køre. Du har selv lagt op til det. Du drømmer ikke. Jeg har sat home der, så der er sgu ikke lige noget der. Tak for træ. Du gav mig. Kom med mit træ, jeg skal dræbe det. Det var mig, der fældede det. Jeg har fældet 2 af dem. Ja. Magnus. Jeg skal flække nogle køer, det kan jeg ikke noget af. 2 af dem med træ. Så må vi lige. Jeg tænker bare... Så skal vi helt derop. Jeg tænker bare, begynder med nogle tools. Wow, der er... Ej, vel. Der er world edit. Ja, på action. Ja. Ja, det ved jeg. Det er derfor, du skal lave en sten, eller træpickaxe først. GG. Ellers skal du bare holde den inde, så der ikke world edit. Det er jo mig. Så bliver den bare spændet. Jeg går lige hen og hakker nogle sten. Men, Det er jo det, der er forløb ulempe med at world edit på en server. shit. Men jeg vil gerne... Nå, nu så den. Det må jeg ikke fortælle dig. Jeg hakker lige en ko. Fuck nej, jeg har ikke så meget liv. Men jeg skulle nakke en ko. Hold nu kæft. Så men dig. No shit. Sådan der. Nu har jeg bedre tools end dig. Nu har jeg bare diamond tools allerede. Hacker. Nu har jeg game moder. Så du stadig i stuen? Hvad? Så du stadig i stuen? Ja. Okay. Hvis I kan høre noget. Lige 2 sekunder. Ja. Jeg skal måske stoppe med at løbe. Men jeg regner med, at hvis vi laver en sæson, at der ikke bliver klippet så meget, men den stadig var de der kvarter 20 minutter. Så det bliver bare godt.
fanden laver jeg? Ja, cool. Så kan I også se noget derude. Så er tilbage, Magnus. Så var lige problemer med familien. Som sædvanligt. Har du noget mad? Jeg har mad, men ja. Jeg hørte lige, du fandt noget kul, så Det er det. ikke slå hacker. Det må man skulle sige ja til. Jeg tror, der er noget med kobbelsen. Okay, jeg tror lige, at jeg begynder sådan... Jeg går lige ind og finder et home. Som sådan ligger okay. Jeg er lige i nærheden af dig. Jeg kan spotte dit nametag. Kan du se min nametag? Ja, jeg kan spotte det. Hacker, for jeg shifter. Så du ikke kunne se det. Med opsvang kan man godt se det. Shift. Prøv lige shift. Okay. Jeg kan ikke se dit navn overhovedet. Kan du ikke? Jeg kan når jeg bruger sådan en opsvang mod dine navn, så kan jeg godt se det. Du kan se det i videoen, jeg kan sådan ikke se noget med optifine. Ja. Ja, jeg kan ikke. Jeg kan så jeg kan se det, fordi du har sådan en dårlig opsvang. Ah, right. Det var ikke mig, jeg er sådan en lille hackersvin. Okay. Er der noget mad, der lige? Jeg skal lige nå noget mad. Jeg skulle bare lige... Jeg skulle bare lige have det rykket. Jeg skulle bare lige have det rykket. Ups, jeg skulle bare lige have hakket den der blok. Du har ikke taget noget af min mad, dit svin. Nu har jeg det blik. Jeg har mistet 4 liv under dig. Ja, ret her. Sådan der. Lige 2 sekunder. 2 sekunder. Beklager. Beklager støj. Det skal vi nok få fikset til næste episode. Så han er ikke for crossback altså. Ja. Det kan vi ikke gøre noget af. Sådan en lille noob, der ikke klarer sig under ikke. Nej, det er slet ikke sådan, at Nej. Slet ikke. slet ikke sådan, at du brugte lige før, som hedder... Jeg kan ikke huske det. Det er ikke sådan, du er en hacker. Wow, hvor fandt lige ned i toget. Okay, hvad fuck skete der lige der? Så er det mate. Hvad? Så er det mate, det skal jeg nok lige prøve at fixe det ud. Nej, det var ikke det. Det var bare mine optagelser lige pludselig fucket. Nå, nej. Det er fordi, jeg kan ikke gøre min F11 åbenbart, så man kan, det er lidt ulækkert, man kan se, der på den hele tiden. Jeg var lige i gang med at bygge sådan en chest room til os. Og et home. Skal vi ikke koncentrere om for nogle ting først, når kullet ned igen? Jo. Jeg har lavet sådan en grad ind og sådan. Jeg tænker bare, at vi skal væk herfra. Så væk fra ørkenen. Nå, men det er da et fint sted at starte op. Altså, vi skal jo lige starte op med. Jeg regner bare med, at vi laver en sæson. Ja, det tænker jeg da også. Og så lægger jeg bare et link i beskrivelsen til hans kanal. Jens. Din. Ja. Nå, op til stadig ups. Nej. Det gør, han er lidt ny i det her, og så det står set så. Nogle er bare mere noob end andre. Ja, det er sådan, det er derfor du ikke kan redigere. Og det kun er mig, der så lige sende videoen i link over til mig, så kan jeg måske redigere den. Redigere den og sende den til dig, så skal du bruge den og så lægge den ud på YouTube. Hvor fanden skal jeg redigere den til dig, når du godt selv kan redigere? Kan du godt redigere? Ja, sgu da. Det sagde du lige før du ikke kunne. Ja, for sjov sgu da. Det er easy peasy.
Ja. Easy peasy. Jeg har sådan en dårlig vane med at trykke R hele tiden. Det er fordi, det udløser noget af dit hack. Som hedder X-Ray. Nej, når jeg trykker R, så går jeg i F5 mode. Okay. Jeg har bare ændret den til R, fordi jeg bruger den meget rigtig tit ind på Prison. Jeg skal sende dig nogen efter, så. Okay, jeg tænker bare, at vi skal væk herfra, fordi i hvert fald så hurtigt som muligt. Så er det godt, jeg har noget Iron Armor. Lige 2 sekunder. Igen, der er meget på der er meget problem. Ja, desværre. Bam. Okay, altså. Okay, det der. Tag den. Senere for noget lidt. Ja. Så er jeg tilbage, Magnus. Jeg har lige sagt til min familie, at de bare skal lade skifte, så. Jeg har lige taget dårlig mad til, der kom. Vi skal. Okay, ja. Jeg tænker også, jeg skulle bare lige have noget kobbel, så. Jeg tænker, vi skal bruge den der vej. Ja, der er dirt derovre, så du må det. Altså, hvis du er OP render distance som mig. Ja, jeg ved ikke, hvad min står på lige nu, faktisk. Jeg plejer altid at købe 20. Jeg ved godt, det er meget lavt, men Hvor er det skønt på, så gør det. Og det var sandt. Okay, hvor fanden har BSK, der lavet en svært, det er 100 base. Mine de er kun på. Okay, jeg tænker bare, at vi tager noget kaktus med. Fordi det kan vi jo sælge i Slash Lord. Så. Det er meget ikke. Så jeg kan også lige fly lige hurtigt. Ja. Nej, jeg kan mindst også på 20. Hacker. Bare sprunget op på. Lad os tage 25. Jeg holder lige. Nå, det er en hacker, hva'? Så nyder du kæft, at spille under survival. Gå væk, jeg skal lige have sådan. Den heks. Au, hun ramte mig næsten. Død. Nej. Ja, jeg fik det Au, sygt. jeg har en lille mand efter mig. Kom. Au. William. Skal du lige slet fly? Nej, Jo. Du skal lige... Gider ikke at snyde, jeg er ikke sådan snyde på dig. F-I-N-V... Jeg inviterer dig lige til faction, Ja, så kan vi slå på hinanden. Fordi det er irriterende, at vi kan slå Okay, jeg hinanden. tænker bare, at vi løber sådan derovre i et eller andet sted. Men så længe vi har noget mad, så skal i hvert fald være et dirty område. Det var der dirty for det. Okay, der er mest størken herude, så... Det er sugarcane, jeg kan se derovre. Luksus. Det er bare det luksus. Der er mange skeletons i. Yes. Wow, der er meget. Hold op. Section. Det er mig, der fandt det, Magnus. Please. Jeg fik det. Jeg ved ikke godt. Jeg har en kartoffel. Kartoffel. Easy, man. Fed. Okay, Magnus. Jeg klar, hvor er du hen? Er du, Jeg har mit træsvær lige gået i stykker. Noob. Fandt jeg jo ikke også et stensvær? Fordi du er sådan en noob. Nej, jeg glemte, at jeg skulle lave lidt flere pickaxes. Der er noget mere sugarcane, skal vi i hvert fald bruge til bøger. Dude, jeg løber bare. Ja, løber bare også. Men du må ikke slå speed op. Det er klamt. Jeg bruger sgu ikke speed lige nu. Ikke når jeg filmer. Eller fly. Det gør jeg ikke. Det er bare lige, hvis jeg skulle lige... Der hvor jeg skulle op i luften.
Den har fundet mig. Væk. Nå? Køberen. Fat mig. Du løber sådan... Okay, løb der. Au, Wow, der er meget... Jeg kan se noget derovre. Jeg kan se noget græsland derovre, som ser godt ud. Jeg ved ikke, om det er en cave, jeg har fundet, eller bare sådan ting. Magnus, jeg tænker bare, prøv at følge til mig. Magnus? Ja. Hvor er du hen? Jeg er væk. Kom lige tilbage. Jeg gør til dig bare. Jeg har også OP render det sådan. Okay, shit, det troede jeg på mig. Okay, følg til mig. Jeg har set noget jordland. Kalder. Au. Du skal ikke æde edderkommernes øjne. De smager ikke godt. Mike, om du så æder dem, hvor du dum. Dem skal du bruge til gift potions. Jeg kan lige at åde dem. Det får bare lige smage, hvordan det smagte. Det giver dig gift ned til et halvt HP. Jeg har set en pyramide. Der er en pyramide der. Halvt HP, halvt HP. Der er en pyramide. Halvt hjerte. Må du stå pyramide? Ja. Eller for hvordan? Min ting. Hvorfor kan vi så ikke slå på hinanden? Er du overhovedet kommet ind i faction? Ja, jeg gør det. Hvorfor kan jeg så slå på dig? Nej. Min pyramide, Magnus. Det er mig, der fandt den, Paris. Du kan bare gå væk, kan du? Altså nu er lige ved at dø i rotten. Hvor er det egentlig, den ligger henne i pyramiden? Det ved jeg ikke engang det. Lol. Hvor er den henne? Fuck dig med dig. Jeg har ikke så meget liv, siger jeg. Nej. Magnus, mad, jeg er et halvandet HP. Hvor er det? Magnus. Gris. Magnus. Magnus, ja. Hop ned i hullet, lille William. Nej. Nej, jeg er død. Nå, tak for tingene. Altså, Jeg har alle tingene, vi deler. det er lidt rip. Nå, jeg kommer tilbage. Der er en lampe baggrunden, som du undskylde. Fik du alle tingene? Lige 2 sekunder. Ja. Klar, der kom så meget larm i baggrunden. Sorry for det. Det tager Lige bare 2 lige. sek. Bare lige finde tog mig, så kommer jeg sgu bare lige ned hurtigt. Nå, hvad skulle vi lave? Vi skulle have... Der var lige den anden, der ringer der. To stik, men du lige pang. Nå. To stik. Ja. William.
Og nu? Ja. Du siger ikke noget i videoen. Nej, men jeg har lige... Nej, Magnus. Ja, det må jeg godt få. Jeg har lavet egen faktisk. Ja, tak. Men du skal huske at sige noget i videoen, ellers er det kedeligt. Jamen, så jeg venter på dig. Ja. Så kan du... Det skal nok lige klippe ud, men... Nej, det er også en idé, hvad jeg gør. Det kan være lidt dumt, hvis du skal hjælpe til redigeringen, men... Så skal man klare. Ja. Jeg tænker bare at starte op herude. Yes. Der er spiders og sådan noget der. Hvor fanden? Bare det luxe. Vi er godt dejligt rende. Der kører. Det skal du ikke. Kyllinger. Det skal du ikke. Der er en gris. Nej, det var bare dig. Undskyld. Sjovt. Ha. Ja, det er sgu sjovt. Der er en ko, der er en ko til, og der er en ko til, og der er en ko til. Har du aldrig nakket kørt før? Og der er en ko til. Fanden nakker mig. Hvorfor? Nej, hoser, jeg kommer til at forveksle. Nå, okay, nu kan jeg slå på dig med dig. ko. Hvorfor kan vi slå på hinanden? Eller? F-join. Det køber underskrummer. Vælg med at trykke ind så. Du skal lige sådan, give mig en invitation. Ja, jeg skal lige prøve at se, om jeg kan finde den fra magttekst. Så skal jeg lige ind. Der. Så. Sådan. Nå, skal vi komme videre? Så jeg skriver sådan. Sådan. Vi stopper regnen der. Pancake. Skal vi gå derned, eller skal vi vente til vi får noget mere mad? Pancake igen. Jeg tager lige det der kul. Jeg tager lige det her jern til hans dumme gæks. Herude her. Så er det her iron. Der er et stykke. Fint. Der er noget kul. Endnu mere kul. Jamen, jeg har godt lide det kul. Men det kommer nok til at blive lidt svært. Vi kommer nok til at få en automatisk kaktusfarm på et tidspunkt. Det er meget god til at bygge. Fanden skal vi bruge automatisk kaktusfarm til? Til at få sådan nogle flotte blocks. Så fordi så man smelter ikke også, så kan man lave sådan nogle flotte blocks. Nogle green blocks sagt med, det er mega flot. Jeg holder det kullet, det er rigtig vigtigt. Der var et skeleton. Det var forkert. Magnus, vi skal lige bygge et home, hvor vi kan læse alt. Kom her. Kig på min indtag. Ja. Godt. Okay, der bygger vi et home. Kom her. Vi slår episoden af her. Ja, tænker jeg også. Det begynder at blive sådan okay langt, så... Man lægger ikke rigtig mærke til det, men altså for den optag gør man. Men som ikke... Eller, ups, omvendt. Nå, skal vi sige farvel? Til folk ned, eller... Og til dig. Ja. Hej. Hej. Vi ses til episode 2.